Ikke i min seng, det der. Kom så, kom så. Jeg holder hans der. Du fløj her med ryggen, Røgo. Væk med den her. Kom der, Røgo. Hey, hold. Fuck. Kom så, spring kom. Ja, for satan. Ja, for helvede. Det er pisse godt, det her. Det er high class porno. Det er med god. Hold det. Nej, du er sikker. Så er det fandme ved at blive god sex, det her, hva'? Det er rigtig SM. Ja. Får du klask i numsen? Er det, du gør? Så klasker vi numsen. Og så klasker ham. Skal du have high five? Au, au, au. Så det er stor finale. Stor finale, kom så. Ja, bedste far. Så. Er det godt med noget spænding? Så skal vi se røven nu. Og så, må vi se den.